og kom blandt de 100 bedste første gang i sæson 2008. Der er hun rigtig god, Grete Werner, hun får. Sådan der. Fornuftigt, roligt, afventende. En rigtig god bane, godt undlære at spille på spillere, der kan arbejde på bolden. Ja, stille og roligt. Og endnu et godt parti af Görges. Ej, var det godt bygget op. Fornuftigt. Og det var det, som jeg var... Og så Doha. Der er nogle spillere, som topspillerne ikke må deltage. Smart. Beherskes. Sådan der. Det at spille så aggressivt, som hun gør, det ligger til hendes natur. Hvis hun spiller lidt henholdende, jamen, så får den anden modstander for meget tid til at gå ind og diktere spillet. Så det er måden at spille på. Det kan godt være, at hun laver nogle flere fejl, som hun har også gjort her. Men det her, det er det, vi skal se fra hendes side. Den annoncerer hun lidt for tydeligt. Det var bedre. Det er meget ofte, man ser en modstander lave nogle graverende fejl. I hvert fald nogle fejl, de ikke bør lave. Det skal en gæld godt rettet op efter. God serv på en breakbold. Endnu en breakbold. Er hun ved at finde til spil, men er det for sent her i første sæt? Det kan jeg godt forestille mig, det er. Det var fint. Hvor er det godt. Og første sæt til Görges. 6-2. Og det er fortjent, som første sæt udvikler sig. Der var for lidt mere gang i sine ben. Det bliver meget statisk, når hun spiller i øjeblikket. Godt serveparti.
Det er rigtig pænt. Først en skøn sav ind på kroppen. Igen et klart billede af, hvordan hun... Og det er godt spillet af Kvitova. Det bedste point, hun har spillet i kampen. Det er måske... Det er en skøn form. Virkelig. Men også svært. Kom nu. Det er altså godt point her begge to. Sådan skal det se ud. Det er sådan en ganske udmærket flugtning, men hun ved, eller bør i hvert fald vide, at den kun kan komme ned langs med linjen igen. Hun er så sent ude til den forhånd. Og så får baghånden her til sidst. Det er godt, hun lige får den placeret ind. Hun bliver ved med at imponere mig. Mærker, hun har ikke rigtig haft den bid i sin sav, som hun plejer at have. Ud af banen, ja, den har været ganske udmærket. Hun gør det bare for ofte. Hold op. Det er en af de dage, det er ligegyldigt, hvad man rører ved, så ellers er det simpelthen basen, man arbejder ud fra. Der er nogle dage, hvor man har flere. Gørges server. Og der er kampen i hus for Gørges. Velfortjent. Hun har spillet en fejlfri kamp. Hun kan ikke spille meget bedre. Men man må også sige, at Petra Kvitova ikke rigtig var i stand til at spille på det niveau, som der er nødvendigt mod en spiller som Gørges. Det er lidt skuffende, må man sige, at Kvitova ikke